så videre. Tusind tak, fordi I gider til JKPP. Det er Siri Bamsøer lige her. I dag vil jeg vise jer tre gode grunde til, at I skal spille Minecraft. Og JKPP har fået en Minecraft-server, så gå lige og tjek den. Ned i videoen. Bamsøer er sjove at røre ved. I spillet Minecraft er der to spillemuligheder. Creative og Survival. I Creative skal du bygge ved at smadre og placere blokke. Du kan lade din kreativitet flyde frit med uendelige blokke, og der er ikke noget at være bange for. Men i Survival derimod skal du både bekæmpe monstre og selv finde ressourcer. Spillet er spillet af mange, eftersom der er en funktion kaldet multiplayer, som betyder, at du kan spille sammen med andre fra hele verden. Bare ligesom information, det sidste billede, I lige har set, det var mig, der har bygget det, og det tog mig 6 timer, så ja. Okay, Molly, det går egentlig meget godt. Jeg skal bare lige have tildækket det her, så jeg ikke falder ned. Molly, kom nu. Molly. Jeg spiller aldrig med den kat igen. Nej. Åh, hej. Tusind tak, fordi du gider sig DGPP. Og husk nu at tjekke DGPP's Minecraft server. Den er pissefed. Goddag.